Den er live nu. Den er live nu. Men der er jo så ikke nogen med endnu. Nej. Men hej venner. Vi venter lige på, at der kommer nogen og ser med. Jeg har faktisk taget blå på mit tøj og min negl. Fordi vi skal bruge den nye krømmel, og den er blå. Wow. Ja. Er det ikke smart? Det er meget smart. Så matcher jeg. Så er jeg også live herovre. Så er Nicole live. Iben skriver hej. Hallo. Den trofaste Iben. Den trofaste Iben. Jeg kan lige starte med, mens vi venter på nogen, og præsentere. Jeg står igen i køkkenet. På kameraholdet har vi igen Magnus Bo. Og på ølkeholdet har vi igen Nicole. Woo, woo, woo. Så, nu vil vi være klar. Ej, Liv. Jeg ser, hvad du kom til. Hov. Så er det mig, vi filmer. Hov. Undskyld. Sådan. Jeg kom til at vende kameraet. Velkommen til alle sammen. Vi er klar med endnu en omgang bag Live med Liv. Denne gang er jeg igen alene i køkkenet, og Magnus er bag kameraet, og Nicole står klar og kan svare på en masse gode spørgsmål. Nicole er ligesom eksperten fra Ødgård, så hvis der kommer noget, jeg ikke lige ved, så har vi altid en ekstra hånd, vi kan række ud til. Det, som vi skal lave i dag, det er som sagt fastelavnsboller, og det er fastelavnsboller, som er lavet med wienerdej. Wienerdej, det er den her meget svære dej, synes mange, og mange synes, at mange tør i hvert fald ikke kaste sig ud i den, fordi det er en dej, som er lavet med en masse lag. Man folder den simpelthen x antal gange, så du til sidst ender med at have hele 27 lag smør. Så det er den, vi skal ud i. Jeg vil sige, at jeg har lært den her teknik af min onkel, som er bager. Peter Bager hedder han. Og det er ham, der har lært mig, hvordan man laver den bedste wienerdej. Og det vil jeg nu fortælle jer. Så jeg håber, I er klar til at se med. Skriv endelig ned i kommentarfeltet, hvor I kommer fra i landet. Det synes vi altid er mega hyggeligt at vide, hvor I ser med fra. Det kan også være, at der er nogle andre lande, vi har vi haft har med. Vi har Bornholm. Bornholm. Sønderborg. Dejligt. Og vi har også den trofaste Lone fra Minnesota. Nej, det Lone, hun er altid med. Hun har været med. Ja. Nærmest hver gang. Det er fantastisk. Ja. Det vi skal bruge at udstyre, det er, at vi skal have en god kagerulle. Og jeg er måske en lille smule gammeldags. Jeg kan godt lide en trækagerulle. Det synes jeg bare fungerer. Det, der også ville være smart, som Nicole og jeg vi har snakket om, det var, hvis man fx havde en marmorkagerulle, som man kunne have haft i fryseren, så den var fuldstændig gennemkold. Eller hvis man havde haft, Nicole har en, hvor man kan komme vand i, tror jeg, er det rigtigt. Og så kunne man fryse vandet, og så kunne man ligesom også have den endnu koldere. Fordi det, vi hele tiden skal sørge for med den her wienerdej, det er, at vi holder alting koldt. Fordi hvis det bliver varmt, så smelter smøren, og så smelter lagene sammen. Så det hele går ud på, det er, at der skal være så køligt som muligt for den her dej. Yes. Derfor vil jeg sige til jer, hvis ikke I allerede har gjort det, vi har prøvet at informere jer om det, men selve wienerdejen, der har vi, I kan se, vi har vand, vi har sukker, vi har æg, vi har gær, vi har hvedemel, vi har mange forskellige ting. Og det er enormt vigtigt, at man lige har kommet det f.eks. i fryseren eller i køleskabet. Fordi så har du både en kold mel, du har en kold sukker, du har kold æg, du har koldt vand, sådan det hele er koldt, og så er det meget nemmere at arbejde med i forhold til din smør. Hvis det er, at du kommer ind midt i det hele, eller du gerne vil se det på et andet tidspunkt, så gemmer vi selvfølgelig den her video inde på Kagerullens Facebook-side, sådan så I kan se den senere, og I kan spole frem og tilbage. Så ingen stress der, du kommer ikke til at gå glip af noget af det. Så du med fra mobilen, at du synes, det er lidt svært at se, hvad der foregår på grund af de kommentarer, der kommer op, så swiper du bare til højre. Er det ikke sådan? Tror jeg. En af vejene. Magnus og Nicole, de vil løbe med at stille mig de spørgsmål, som I kommer med, og dem, som jeg ikke svarer på, dem kommer Ødger til at svare på direkte, altså ned i kommentarfeltet. Og hvis vi ikke når det under udsendelsen, så skriver I bagefter. Ja, præcis. Hvis det er, at der ikke bliver noget at svare på jeres spørgsmål undervejs, så bliver der det i hvert fald efterfølgende. Vi prøver at følge så godt med, vi kan. Vi starter med at lave vores wienerdej. Så jeg finder mine ting frem. Dem har jeg selvfølgelig varet af og kommet i køleskabet og i fryseren. Så hvis I starter med at finde jeres ting frem til jeres wienerdej. Hvor ser folk med fra og ser de med og glæder de sig? Vi er oppe på 500. Det er dejligt. Vi har Varde. Ja. Esbjerg. Ja. Jeg er personligt rigtig glad for Esbjerg. Ja. Dørup. Vi har en fra Hirtshals også. Smørrum, Lolland, der er alle mulige spændende steder. Det er dejligt. Pandora fra Færøerne, tror jeg, hun spørger, om det hele skal være helt koldt. Ja, det hele skal helst være helt koldt. Man kan godt lade være med det, men jeg synes bare, at for at du får så mange flot... Liv. Hvor kommer lige noget ud af fryseren. For at du får så mange flotte lag som muligt, så er det altså smart at have det helt koldt. I kan også se på min sukker, den er isnedskoldt. Det kan man se på, hvad hedder det, på skålen, at,
at det er altså nogle kolde varer, som jeg har taget frem. Vi skal bruge 2 dl koldt vand, så skal vi bruge 50 gram koldt sukker, 2 kolde æg, så skal vi bruge noget gær. Det har vi her, det kommer selvfølgelig fra køleskabet af. Så har jeg haft min mel i fryseren, den er iskold, fordi den, så er den bare, den fryser jo ikke. Vandet vil være lidt træls, hvis man kommer det i fryseren, det vil fryse helt til. Men melen kan man fx godt komme i fryseren. Så skal vi have noget salt, det har jeg faktisk ikke lige kommet i fryseren, for der skal vi kun bruge 15 gram, så det har jeg bare lige her. Og så skal vi bruge noget koldt smør, som vi skal have banket ind igennem de her lag. Men den smør tager vi først ud senere. Det vi først skal have lavet i første omgang, og meget først, det er vores dej. Så vi tager vores maskine, og her vil jeg foreslå, hvis I ikke har en maskine, så gør jeres hænder kolde, altså gå over til jeres håndvask, kom dem i koldt vand, så dine hænder er iskolde, fordi når du så ældrer i dejen, så kommer de ikke til at afgive lige så meget varme, som hvis dine hænder var helt varme. Fordi det handler hele tiden om, at vi skal sørge for, at de her råvarer, som vi kommer i, at de bliver ved med at være kolde. Jeg har vist sagt det mange gange, men det er bare lige for at pointere, at det er altså ret vigtigt. Jeg starter med at tage min vand, og det er 2 dl, og det kommer jeg ned i min røreskål. Så tager jeg min gær, og det er altså vigtigt, at I hører nu med den her gær, fordi det der er med gæren, det er, at det er altså en, kan man ikke godt sige, det er en levende organisme? Jo, det tror jeg godt, man kan sige. Og den skal man altså være forsigtig med. Det vil sige, at når nu jeg har kommet gæren i vandet ned her, så må jeg ikke have lov til at komme hverken fedtstof eller salt direkte ned i min gær. Fordi det, som selve saltet gør, det er, at det nedbryder min gær. Og hvis jeg kommer smør i, så omkranser eller omkapsler det ligesom gæren, sådan at gæren ikke får lov til at arbejde. Så man skal altså være meget forsigtig med sin gær, når man arbejder med den. Man skal respektere den, tror jeg, det er den bedste måde at sige det. Det, som der også er med gær, det er for eksempel, hvis nu du laver en, lige noget helt andet, nu laver vi godt nok en kold dej, men hvis man laver en bolledej for eksempel, og man varmer sin vand op, eller man varmer sin smør op, altså luner det, så må det simpelthen ikke komme op over, det skal helst være de her 35-37 grader. Jeg tror nok, jeg læste, at hvis gær, altså hvis temperaturen kommer op over 45 grader, så slår du gærcellerne ihjel. Så man skal passe på sin gær. Det er vist bare det, jeg vil sige med den her lange, det her lange tip. Så vi rører lige forsigtigt gæren ud i rørskålen. Malene skriver, burde man smide rørskålen i køleskab/fryser? Meget, meget god idé. Altså, det er et kæmpe godt tip. Så det tip er hermed givet videre. Det er givet videre. Hvis den også var iskold, så var det jo endnu smartere. Nu har vi vores skær, så skal vi have vores kolde æg. Så dem lægger vi bare ud. Sådan. Og så tager vi vores sukker. Og det man så gør nu med med melen, for at man ikke får, hvad hedder det, salt og smør direkte ned i en skær, det er, at vi ligesom lægger et låg, kan man sige. Vi lægger vores mel på her, og så kan vi tilsætte vores smør og salt oven på selve melet, så det ikke kommer direkte ned i gæren. Vi skal bruge 550 gram hvedemel, har jeg skrevet, men start lige med at tage 500 gram, så vi er sikre på, at vores dej den ikke bliver for tør, fordi det gider vi simpelthen ikke. Det er meget bedre at have en lidt klistret dej. Så start med at tage 500 gram, og sig endelig, om I er med eller ej, eller om I bare ser med, og I skal bage senere, eller ja, hvad I lige beslutter. Så har jeg skåret 50 gram sukker, 50 gram smør i tern, og det drysser jeg henover her. Og så skal jeg have cirka 15 gram salt. Og salt, det gør altså virkelig noget godt for bagværk, vil jeg hilse at sige. Vi er næsten på 700. Vi er næsten på 700. Det er dejligt, at I godt kunne tænke jer at se, hvordan det er at lave vinerdej. Det er lidt noget anderledes, end vi plejer at lave. Vi tager den op på vores maskine. Og så handler det om nu, at vi skal have den her til at, man kan ligesom sige, det aktiverer den gluten, som er i hvedemel. Så det er bare med at give den en ordentlig omgang på røremaskinen. Marie Olesen skriver, vi står 4 i køkkenet og bærer mad. Står 4? Ja. Nej, det er hyggeligt. Pia skriver,
Hvor meget salt putter du lige her, og så sådan en overrasket smiley? Jeg kommer 15 gram salt i, og jeg kan godt forstå, at man synes, at det måske umiddelbart lyder meget, men I skal tænke på, at det her er en mega, mega sød og, hvad kan man sige, fed dej, fordi den har så mange smørlag. Og der synes jeg altså, at det er enormt vigtigt, at man kommer en masse salt i. Det gør noget virkelig godt. I skal også tænke på, at vi skal have en mega sød vaniljecreme i. Vi skal have borgmestermasse i med en masse marcipan. Så det er altså vigtigt, at man har en forholdsvis salt dej, hvis I spørger mig. Og nu kan jeg se, nu har jeg næsten, fordi jeg så godt dengang jeg kom mel i, at jeg kom måske en lille smule for meget mel i. Men det gør bare, at jeg kan vise jer et mega godt trick, og det kommer jeg til at vise jer nu, for jeg kommer til at komme 600 gram mel i. Liv. Det, som man kan gøre, hvis det er, man har lavet en, det er faktisk mit onkel, der har lært mig det. Hvis man har lavet en for tør dej, så sker der absolut ingenting ved at tilsætte en lille smule mere vand. Peter Bager skriver, holder øje med dig fra bakkedraget. Det vil så sige, at min kære onkel, han holder øje med, hvad der sker lige nu. Nu skal jeg eddermame gøre det godt. Nu kommer der pres på. Men det er min onkel, der har lært mig, at hvis nu man har lavet en dej, som er for tør, altså hvor man kan mærke, at der er kommet for meget mel i, så kan man sagtens bare tage og tilsætte lidt mere vand, og så bare ælte det sammen igen. Det er meget bedre lige at gøre det, i stedet for at du har en alt for tør dej. For en tør dej, det kan vi ikke lide. Ja. Så tager jeg lige kort min dej op på mit, køkkenbord. Sådan. Og så tager jeg bare lige og ælter det meget, meget kort sammen, fordi jeg vil helst ikke have, at den får for meget varme fra mine hænder af. Så giv den bare lige, sådan den bliver lidt mere smidig. Og her er jeg heldig, at jeg har en plade, den her, granitplade, fordi den er meget kold. Så det bliver ved med at holde dejen forholdsvis kold. Jeg kan huske dengang i bagedysten, hvor jeg skulle lave wienerdej, så havde mig og min onkel fundet sådan nogle plader til køleskabet, og så kunne vi køle bordet af, fordi så frøs vi dem ned, og så havde vi sådan en helt koldt underlag. Marie Olesen, dem der var fire, hun skriver, at deres yngste bager er 3 år gammel. Sådan. Og Annika spørger, om vi gemmer den. Ja. Liven kommer til at blive gemt lige så snart, at vi er færdige med den, sådan så I kan se den igen, eller I kan gense den, eller I kan spole frem og tilbage. Ja, så det kommer til at være sådan, at I kan, se den igen. Ja, tak. Ja. Husk endelig, at hvis I bager med, så når vi er færdige med den her, så, og I er færdige med jeres smukke fast lavnsboller forhåbentlig, så smid dem op på jeres Instagram. Husk, at jeres profil den ikke må være... privat, fordi så kan vi ikke se den. Og så skal I hashtag bag live med liv, fordi så trækker vi en vinder, og vinderen får en produktpakke. Og den her kagering fra Ødger, og den er der sindssygt mange, der har spurgt på, fordi at I synes ikke, at jeres kagering kan holde formen. Og det kan den der altså. Så det er den, man vinder sammen med en mega nice produktpakke fra Dr. Ødger. Josefine spørger, hvad det er, du blev uddannet som? Hvad jeg blev uddannet som? Altså bare, hvad din uddannelse er. Hvad min uddannelse er? Ja. Jeg er socialpædagog. Og så vandt jeg den store bagedyst i 15, og så deltog jeg igen i noget bagedyst reunion her i 18, hvor jeg vandt igen sammen med Ditte. Ja, og nu lever jeg og bage kage. Okay. Så du er selvlært? Selvlært. Self-made? Self-made, ja. Det hjælper du måske også lige at have en onkel, der bager. Hjælper også bestemt også at have en onkel, der bager, ja. Og mor og morfar, der bager. Anders Emil skriver, jeg er gammel bager, Svend. Jeg synes, det er en god video. Dejligt. Det kan vi godt lige høre. Nå, nu skal I høre endnu et fif, som den kære onkel bager, Peter Bager, han har givet mig. Det er, at hvis du tager din vægt, og så vejer du din dej, den som du lige har lavet, og min dej vejer 900 gram, så skal jeg have halvdelen af min dejs vægt i smør. Så det vil sige, at når den her vejer 900 gram, så skal jeg have ca. 450 gram. Jeg har 500 gram smør her, så det gider jeg ikke til at skære af. Men det er sådan en regel, at det antal gram, som din dej vejer, halvdelen af det skal du have i smør. Så det er altså også en mega god sådan, en fingerregel.
Huskeregel. Vi har en her, Anam. Ja. Min dej er alt for klistret. Skal jeg komme mere hvedemel i? Ja. Hvis ens dej er for klistret, så kan man sagtens tilsætte mere hvedemel. I kan se her, jeg må tilsætte lidt vand. Og det kommer så meget an på det, både hvor meget, hvor stor din æg er, og om du er kommet til at komme lidt for meget eller for lidt vand i. Du kan se her, den her, den er sådan, den er forholdsvis klistret, men stadigvæk ikke sådan, den sidder fast på mine fingre. Det er sådan, dejen skal være. Ja, tak. Ja. Nu tager jeg sådan en kødhammer her, og så får den her smør en ordentlig en over nakken. Med mormarmene. Med hvad? Mormarmene. Med mormarmene. Men det er simpelthen bare, vi skal have banket den her fuldstændig flad. Og man kan enten gøre det med en kødhammer, du kan også gøre det med en... hvad har vi her? Det var da spændende. Det kan være, det er Mads, der har været i køkkenet igen. Ja, det kunne det meget nemt være. Eller en kagerulle kunne man også bruge til at banke den her flad med. Og hvis man har, hvis man kun har to små pakker smør, så banker man det bare sammen. Det skal man ikke tænke over. Så få den banket godt flad, den her. Så er der 800. Så er der 800, der sidder med. Ja, Lotte Andersen har et spørgsmål. Jeg ved ikke, om du kan svare, men hvis man vil lave den glutenfri, har du så en god idé til nogle melsorter, man kunne bruge? Puha, altså jeg synes det der med glutenfri dej, det, eller hvad hedder det, brød, det synes jeg virkelig kan være svært. Det, som jeg har haft mest succes med, det er fuldkorns rismel. Eller de der mel, I ved, som er blandet, hvad det de hedder. I ved dem... Ja, det er bare sådan nogle glutenfri melerstatninger, som er en blanding. Hvad er det, de hedder sådan noget her? Mjølmix, for eksempel. Ja. Sådan noget, som ligesom er, er blandet, ja. Men jeg har ikke, jeg må indrømme, jeg har ikke prøvet det før. Det kunne selvfølgelig være, jeg skulle prøve det engang, men det har jeg godt nok ikke. Sådan. Så har vi banket den flad. Jørgen, han mener, at vi skal skære smøret i skiver. Hvorfor er det, du ikke gør det, Liv? Mm. Når man skærer smøret i skiver, det er der nemlig mange, der gør, og så ligger de det. Så synes jeg, at det er ligesom om, at smøret, når man så begynder at rulle på den, så har du ikke en samlet, hvad hedder det, en samlet smør. Fordi hvis du skærer det i skiver, så er det ligesom om, at dejen deler sig. Og så får man altså ikke de rigtige lag, synes jeg ikke. Det kan godt være, at Jørgen gør. Men jeg synes ikke, jeg får det. Det kan være, det er sådan en lidt en smagssag, ja. Hvad man bedst kan lide at gøre. Så tager jeg min dej. Det er næsten et workout, vi har i dag. Ja. Man behøver ikke tage fitness i dag. Nej, når I er færdig. Sådan en søndag, man kan bare bage. I kan bare bage, ja. Så tager jeg simpelthen og banker den. Vi har et vigtigt spørgsmål her. Ja. Annie Mørk skriver, om smøret er køleskab eller fryserkoldt. Det er køleskabskoldt. Okay. Så skal vi se her. Så tager vi vores smør og kommer ovenpå. Så skal vi have pakket vores smør ind i selve dejen. Det vil sige, at vi tager fat i vores dej. Okay. Og så pakker vi den ind. Ja tak. Så er vi 900. Så er vi på 900. Jamen det er fantastisk. Det er fantastisk. Åh, så synes hun, at han simpelthen bare bliver så glad for at se med jer. Dejligt. Prøv at se her, så får vi lukket vores, hvad hedder det, vores huller her i dejen. Og så kan jeg mærke, nu sidder den. Vi har lige en, der skriver, Johanne, det går vist lidt for hurtigt. Det går lidt for hurtigt. Du kan prøve at spørge, om det er alle, der ikke kan følge med, eller hvordan folk er. Lige om lidt, der kommer der en pause, venner. Okay. Eller ikke en pause, men hvor man lige kan trække vejret. Okay. Lige nu, der skal vi bare sørge for, at vores smør er pakket godt ind i den her dej, og vi har en forholdsvis firkantet form. Ja, tak. Og husk endelig ikke at arbejde med den for længe. Nu er jeg snart ved at være der, hvor jeg skal stoppe. Det vil min onkel også have sagt allerede nu. Liv, stop, stop, stop. Med hvad, siger du? Med at blive ved med at arbejde med den. Fordi jo mere jeg arbejder med den, jo varmere bliver dejen og selve smøret. Okay. Godt. Nu har vi vores dej, og nu kan jeg mærke. Og det er jo sådan en ting, som min onkel han hele tiden har sagt til mig. Liv, du skal huske at mærke på dejen. Så det gør jeg nu. Og lige nu der kan jeg mærke, at den er lidt for varm. Så i stedet for at begynde at rulle den ud, som jeg normalt ville gøre, fordi jeg er mega utålmodig, så tager jeg et stykke bagepapir. Og så folder jeg den ind. Sådan. Og så kommer jeg den simpelthen bare lige en kort tur på fryseren. Kommer den eventuelt på et spækbræt, hvis jeg har det. Ja. Hvorfor var det, du tog det der rundt om? Det er bare for, at jeg synes ikke, at man vil komme ind i fryseren sådan her. Så synes jeg ikke, der kommer sådan en skorpe på. Ja, okay. Nogle gange, hvis det bare står for meget luft, så synes jeg godt, der kan komme sådan nogle... Ja. For lige at holde den blød. Ja, for at holde den lidt mere blød, ja. Det er en god måde at sige på. Så ind i fryseren med den her. Ja, tak. Liv, hvad er der? Hvad sker der i det der køleskab? Det er fordi, jeg har haft gang i alle mine projekter.
Så vi bliver nødt til at tage en forbi. Det er behind the scenes. Det er behind the scenes, det er kagetest nummer 15. Så, og der har vi også en kagetest. Anram skriver, om du har kommet 500 gram smør i nu. Ja. Ja. Jeg har pakket selve dej, eller jeg har pakket selve smøret ind i min dej. Så det er det, der er sket. Jeg har simpelthen bare hældet min dej, så har jeg banket min smør flad, pakket smøret ind i min dej, og det er det. Ja. Anram skriver igen, at hendes dej, den vejer 1000 gram. Og hvor meget smør skal hun tage på de? Så skal hun tage halvdelen af det, hendes dej vejer, så det vil sige 500 gram. Det er perfekt, så. Ja. Mens vi lige venter på, at vores dej den får lov til lige at køle en lille smule, så får vi lige lavet vores vaniljecreme. Vi lader simpelthen bare vores mel og alt det her ligge, fordi vi skal igen til at ælte eller rulle ud senere. Så det er så fint, lad det endelig ligge og rode lidt i køkkenet. Kan vi få at vide, om folk de er med? Ja, vi vil gerne. Det er lidt svært at få et overblik over, synes jeg. Okay, vi venter lige. Vi vil gerne have, at folk skriver, om de kan følge med, eller altså eller i forhold til, hvad, om tempoet er okay. Ja, vi skal helst have så mange lykkede sviner dig som muligt. Ja. En, hvis far havde lavet den i går, og de smagte rigtig dejligt, det var Susanne. Sådan. Fedt. Det er måske det er faktisk noget for mænd, det her med vin og brød, måske. Jeg synes, ja. Der er mange mænd der. Ja, det er måske mere mandeting med brød. Jeg kan godt prøve at være lidt mere sådan. Lidt mere mandet. Mandet. Du er meget mandet i forvejen. Tak, Magnus. Kirsten er med, og Marie er med. Ja. Jeg tror, det er Iben, de er næsten med. De er næsten med. Så jeg tror, det er okay, faktisk. Okay. Fint tempo, skriver Sara. Ja, nej, men hun er stadig ved at banke sit smør ud. Hun har lidt flere kræfter. Ja, man får muligheder. Men det er de fleste, de er med, så jeg tror godt, vi kan fortsætte. Vi kan godt fortsætte. Ja. Vi skal have lavet en vaniljecreme, og jeg kommer til at bruge den her, som jeg koger op. Man kan også sagtens bruge den her. Den her er min favorit. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror, det er, fordi det er mindre. Ja. Den her, det er den, som man bare kommer mælk i, og så pisker man den. Så det vil sige, der skal du slet ikke koge eller noget. Der pisker man bare mælk i, og så kommer man den på køl, og så er den klar. Den her, det er en creme, som man ligesom koger op. Og så er den selvfølgelig også økologisk, og det er egentlig ret nice. Jeg tror måske også, jeg synes, den smager endnu mere vanilje, den her. Den har i hvert fald rigtig meget ægte vanilje i. Ja, jeg synes, den smager mere vanilje, den her. Men den her, den minder bare specielt om mig og Magnus' børnefødselsdag. Kan du huske det, Magnus? Ja. Ja. Så købte vi den her, og så havde vi hvad hedder det, færdiglavet lavkagebunden. Og du ja, det var have, det banan. Du ville have og banan, du ville have pære. Jeg ville have pære. Ja. Marie siger, at de har ikke fryset i køkkenet, om det er okay at bare putte den i køleskabet. Ja. Det er jo bedre end ingenting. Det er det fint. Det er bedre end ingenting. Det er bedre end at lade den stå. Vi skal i hvert fald bruge hele vores den her. Halvdelen af den her creme, vi laver, den kommer vi ind i vores fast lavnsboller. Den anden halvdel, når vi ligesom har lavet den her creme, den pisker vi op med noget fløde, så vi får en konditorcreme. Så det vil sige, at vi bruger egentlig den her til to ting. Vi bruger den som en almindelig vaniljecreme, der kommer ind i fast loungebollerne. Og som er bagefast. Og som er bagefast, ja. Og så tager vi den anden halvdel, og den pisker vi op med noget fløde, så vi får en konditorcreme. Konditorcremen er den her, der ligesom bliver sprøjtet med. Ja. Kan man nu, jeg gjorde noget forkert nu. Ja, den skal lige piskes op i... Det er fordi, jeg snakker så meget. Du får et spørgsmål mere, så. Du får et spørgsmål mere. Ja. Malene Beitzel spørger, om man kan bruge tørgær. Det ved jeg sgu ikke. Ved du, hvad man kan, Nicole? Ja, altså, tørgær burde jo virke som almindelig gær, men det er ikke noget, vi har testet. Vi har ikke testet det. Så det er en moskéer? Så det er en moskéer, har vi. Vi skal i hvert fald nok lige kigge på tørgæren for at finde doseringen. Men ellers tænker jeg godt, man kan. Ja. Og bare følge anvisningerne på produktet. Ja. Godt. Det, som jeg lige glemte med den her creme, det er, at med den anden, der kommer man bare det hele i på en gang. Her skal man lige have, jeg tror, at det er en halv deciliter, Nicole, nu har jeg smidt det ud. 1 deciliter og 4 deciliter op i gryden. Ja. Ja. Så jeg tager 1 deciliter op i pulveret, og så tager jeg 4 deciliter op i gryden her, som jeg skal have varmet op. 2, 3, 4. Det er fint, folk de sidder og hjælper hinanden i kommentarfeltet også. Det er dejligt. Liv, det er sjovt. Nikolaj skriver, ja. Hvor mange lag har en wienerdej, for mig og min far sidder og diskuterer det. 27. 27. Fordi at man kommer til at
rulle den ud. Så folder man fold. Så har vi tre lag. Så ruller vi den ud igen. Fold. Så har vi 3, 6, 9. Det er matematikken nu lige. Så ruller vi den ud igen. Og så siger vi fold. Så har vi 9, 18, 27. Mens vi lige koger vandet op, eller mælken op, ja. Så spørger Emily lige omkring det her med, hvad det vil sige, om noget ikke er bagefast. Og det er jo den her, den klassiske kagecreme, den er netop ikke bagefast, fordi det betyder, at den kan risikere at løbe ud, hvis man varmer på den. Ja. Så den er nok bedst kun at bruge til konditorcremen. Ja. Jeg vil sige, jeg har altså prøvet at bruge den her i en bagefast, og man kan godt. Ja. Peter Bager, han skriver, at han har altid tørkager i skabet, hvis nu han skulle have glemt at købe friskt. Der fik vi et godt tip. Det er smart, jo. Ja. Så det er nok, altså den anden er bagefast, det er den her ikke, så den her skal man måske helst bruge til konditorcremen. Men man kan altså godt bruge den her. Ja, i en snæver vending. Men ja. Jeg får mange, der ikke synes, der ikke at, deres, synes man kan det. Okay. At det ikke fungerer, hvis de kommer til at bruge den. Okay. Så jeg helst anbefale den bagefast eller den økologiske. Eller den økologiske, ja. Godt. Jeg har taget min pulver her fra vaniljecreme, og den rører jeg lige ud. Og så hvis du hopper med herover, Magnus. Ja, tak. Så er jeg ved at varme den anden halvdel op. Og den skal vi bare lige have. Nikolaj Rose, din matematik. Tak. Han siger, at den er god matematik. Det er første gang, du har hørt det. Ja, det var ikke god. Jeg fik faktisk 10 i matematik på Beneborg Gymnasiet. Så bliver der løjet nu. Det var ikke min skyld. Det var Nanna Nørhånd, der lavede mine noter. Bliver der løjet nu. Så skal vi se, vi skal lige have den her op og koge. Når den her den kommer op og koge, så hælder vi den her i, mens vi rører, og så begynder den at tykne, og så skal vi have den på køl. Christine Nørgaard skriver, ville laktosefri mælkeprodukter have samme funktion som almindelige produkter? Ja. Eller gør det noget anderledes? Nej, for det har vi prøvet. Vi har faktisk prøvet det med sojamælk. Ja. Og det fungerer. Og jeg tror også, det fungerer med plantemælk og alt andet. Så yes. Men der kan være lidt forskellige bismag i de forskellige mælke, plantedrikke. Så det er lidt, hvad man er til, tror jeg. Ja. Man skal vælge det. Ja. Annika Rose, dit piskeris. Tak. Der er faktisk mange, der spørger ind til det. Det er meget flot, synes jeg. Tak. Nå, vi tager vores den her masse, og så hælder vi den i vores mælk. Og så rører man simpelthen konstant, indtil massen den begynder at tykne. Fuldstændig ligesom en helt almindelig vaniljecreme. Bare det her, det er cirka 1000 gange nemmere. Ej, Liv. Den var varm. Så kan I se, nu er den tyknet lige så fint. Og så slukker vi for lyset. Det ligner næsten, når papa han laver smør. Smør? Nej, når han laver sovs. Nå, jeg har bare lavet det der sovs. I starten. En opbagt sovs. Det er jo lidt fedt, det der. Det er jo lidt, ja. Den her, den kommer vi lige ned i en skål. Og så skal vi lige have den på køl et øjeblik. Louise Rasmussen skriver, hvor længe skal dejen være på køl i fryseren? Det skal indtil den er blevet en lille smule, indtil den har en lidt mere kølig overflade. Det er sådan lidt svært at sige, men det som jeg bare har oplevet, det er, at hvis man er forsigtig med sin dej, og man ikke ligesom presser den til at rulles ud, når smøret er for blødt, så får man altså nogle træls lag, der smatter sammen. Så have tålmodighed, bare lige kom den på frost eller køle et øjeblik, så den lige får lov til at køle lidt af. Så man kan sige, det er sådan lidt på gefylen. Det er lidt på gefylen, og det er det, som Peter, min onkel, han hele tiden prøver at lære mig, det er, at jeg skal mærke på dejen. Så man skal føle dejen. Ja. Conny spørger, om man kan bage dem i dag og fylde dem i morgen. Bage dem i dag og fylde dem i morgen, og hvordan de eventuelt skal opbevares. Det kan man sagtens. Så bare skal jeg skifte side? Ja, den her den kommer vi som sagt lige på køl. Ej, det går, hvis vi kommer på frys, for at vi... Ja. Vi kommer med lille krem, den kommer vi på frys, så vi er sikre på, at den når at køle helt af. Og så tager vi vores dej ud igen. Ups. Det kører derovre. Det kører herovre med det her køleskab. Jeg har derfor ryddet op på det. Der er ikke så mange ting derude. Annie Mørk spørger, hvem det taler i baggrunden, og det er ikke mig, det er Nicole fra Ødker. Det er Nicole fra Ødker. Det er Ødker-eksperten. Og lige i forhold til kagecremen, så har vi jo faktisk skrevet bag på, at den skal på køl i 4 timer, før man kan lave en konditorcreme. Ja. Men altså, man kan også godt hælde den i en pose og lægge den flat, eller sådan, så det går hurtigere, ikke også? Ja.
Så vi bruger lige lidt tricks. Vi bruger lige lidt tricks, for at det går hurtigere. Godt. Nu skal vi have rullet den ud i første omgang. Og der tager man simpelthen bare, skal vi, i forhold til det, at man ruller den ud, så den bliver rullet, hvad kan man sige, lidt aflangt ud. Kan de fryses, når de er bagt, skriver Louise Kok. Jeg tror, jeg vil fryse dem, inden jeg bager dem. Så altså, inden de får lov til overhovedet at hæve, så vil jeg fryse dem. Ja, tak. Ja. Det, man skal være forsigtig med her, det er, når man ruller. Altså, have tålmodighed med at få rullet jeres dej ud. Lad være med at presse noget ned over dejen. Det lyder så mærkeligt, men altså, man skal ligesom bare... Det nytter ikke noget, at I bare maser det fuldstændig. Men at man ligesom bare er helt forsigtig. Ja, det ser godt ud, det der. Ja. Man kan godt se, at det er en kvalitetsdej. Det er en kvalitetsdej. Ja, det er, kan man så se. Der var nogen, der mente, der var, skulle være 144 lag, men der er en anden, der så siger, at det er wienerbrød. Det er nej, butterdej. Butterdej. Ja. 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 Man skal også lige holde styr på alle koncepterne. Okay. Og nu kan I se, nu begynder vi lige så stille at kunne fornemme vores smør. Man kan se lidt, det er faktisk tydeligere på kameraet. Er det det? Ja. Ja. Men I kan ligesom begynde at se, at vi har altså smør under det her, og det er derfor, man skal være så forsigtig med den her dej. Det er altså for, at vi sikrer, at smøret ikke kommer ud af den her. Så det er derfor, at når man kan se, hvis I kan se lige pludselig, nu begynder jeg at se min smør, så stop, kom den på frys. Eller bare lige lad den være et øjeblik. Det er bare vigtigt, at selve smøret ikke kommer. Hvorfor er det vigtigt? Det er fordi, vi skal jo have de her lag. Det, som der er så fantastisk, det er, der ligger smør, dej, smør, dej, smør, dej, smør, dej. Og vi vil ikke have, at de bliver blandet sammen, fordi så bliver det meget kompakt dej. Vi skal helst have den til at hæve sammen med smøret. Ja, tak. Så nu tager vi og folder første gang. Så ligger vi henover her. Så er det matematikken igen. Så er det matematikken. Nu starter vi med første fold. Og her kan man godt, hvis man synes, man har lidt for meget, mel på, så kan man godt tage sådan en, hvad hedder det, sådan en pensel. Det var smart. Og så lige børste selve melet af. Sådan der. Ja, tak. Og så folder vi igen. Hvad er det så? Er det så tre nu? Nu er det tre. Ja, tak. Ja. Ej, det bliver da svært at bøje det er så meget, gør det ikke det? Hvad siger du? Bliver det ikke svært at bøje det så meget? Vi skal jo ikke bøje det nu. Skal du ikke? Nå. Når du troede, den skulle foldes nu? Ja. Ah, nej. Nå. Godt spørgsmål, Magnus. Jamen, jeg er jo nybegynder også. Ja. Nu tager vi igen, fordi jeg kan se, I kan se her, både her og her, der kan I se min smør, den sådan lige titter lidt ud. Og det vil jeg ikke have, at den kommer til at gå igennem. Så nu tager jeg igen min dej. Pakker den ind, kommer den på frost. Okay. Okay. Louise Kok skriver, vil det sige, at du vil fylde dem med creme og forme dem, inden du fryser dem ned, ja. Men ikke bage dem inden? Jeg forstår det ikke 100%, men det gør du nok. Jeg vil komme, når nu jeg laver dem, så kommer jeg dertil, hvor jeg skal fylde dem med vaniljecreme og med borgmestermasse. Når jeg har gjort det, så folder man dem, og så vil jeg fryse dem. Ja, og så vil jeg tage dem op og lade dem hæve og bage. Det er det, der på tankstationen hedder bake-off. Bake-off. Ja, du kan lave din egen bake-off. Ja. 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 Det er meget smart. Så kan man tage lidt op ad gangen, jo. Ja. Mens vi igen venter på, at vi skal folde nummer to gange, nu skal man huske at holde tungen lige i munden, når man folder, så skal vi have æltet vores borgmestermasse sammen. På den opskrift, hvis I har været lige så hurtigt som mig at printe den ud, så er der sket en lille fejl, for vi skal ikke bruge 150 gram af hver, vi skal kun bruge 50 gram. Det vil sige, at vi skal bruge 50 gram sukker, 50 gram marcipan, 50 gram smør og hasselnødsflager. Ja. Den her, den skal vi bare have ældet sammen. Og jeg føler lige en skål, der er lidt større. Så alt er 50? Alt er 50. Og det stod alt var 150, eller hvordan? Ja, og, okay. Og det er 50. Men Nicole har ændret det derinde nu, men det er bare, hvis I har printet det. Det tager nok et døgn før det. Og før det, ja. Så hvis det er, I ser det, så er det bare 50, 50, 50. Det kommer man i en skål. Ja, og så ældrer man det. Så kører vi. Så kører bussen. Så ældrer vi i gang. Ja. Og det her med pund til pund, det er de fedeste opskrifter. Det er Peter, der har lært mig det. Det er onkel Peter. Han har lært mig, at når man laver borgmestermasse, så hedder det pund til pund. Og det er bare, at der er lige mange gram af alt i. Så det er ret nemt at huske. Det er til at finde ud af. Det er til at huske. Og det her, det er det, der gør dine fastelavnsboller endnu mere lækre. Sådan.
Hvor blev det egentlig af det der smørmøde, du lavede? Eller det der derovre? Vaniljekremen. Ja. Den er i fryseren. Nå ja. Så vaniljekremen er i fryseren. Vores borgmestermasse, den er rørt sammen her. Stiller vi til side sammen med vores hasselnødflager. Fordi så har vi også den klar. Nu vasker jeg lige mine hænder, fordi de er ret fede. Er folk med derude? Der er en, der skriver, Anne-Sophie Slot skriver, hvad hvis man nu har lavet den med 150, kan man fryse det ned? Ja, det kan man sagtens. Hvis man har mere tilbage, så enten fryse det ned eller gemme det. Jeg har lige gemt mit, fordi jeg kom til at lave 150 i går, og kom til at se, at det var alt for meget. Så brugte jeg mit til at lave en tærte, og så kom jeg det i bunden af en tærte for eksempel. Eller man kan fryse det ned og bruge det til et andet tidspunkt. Heidi skriver, hvad hedder din butik i Tivoli? Det er Kagerøen. Ja, det er jo Ødger. Det er Ødger-butikken. Ja. Hvor er det den? Den ligger omkring Himmelskibet. Nej, den har fået ny placering. Den har fået ny placering. Jamen, den ligger, når man kommer ind af hovedindgangen. lige på højre hånd, lige foran Tivolis nye food hall. Og det er lidt mindre størrelse den her gang, for de har ikke så mange butikker her. Er den ikke blå i stedet for brun? Jo, det er sådan et flot vintertema. Ja, jeg så godt, den har fået en anden farve faktisk. Ja, tak. Ja, så, og der kan man faktisk også købe de her bag liveset, kan man ikke det? Jo. Ja. Og man kan vist nok også købe den nye kakao en, kan man ikke det? Jo. Den er virkelig mange, der spurgte. Liv. Ja. Inge Marie skriver, kan man bruge borgmestermassen til kringle, for eksempel? Kunne man sagtens. Kan man godt. Den her, den kan man få i Tivoli, den elsker jeg. Det er sådan, at man ikke... I ved godt, de irriterende kakaobøtter, hvor der er kakao i hele en skuffe. Det er der ikke den her, fordi der er sådan smart låg på. Og det kan man også købe. Kan man købe det inden på nettet, ved Nicole? Den der kakaoen burde være på til salg på bag... Hvad hedder det? Bagtid. Bagtid. Bagtid.dk. Ja. Der kan man købe det, tror vi. I kan tjekke. Den skulle være på vej der. Ja. Nana Groth skriver, at det er ved siden af luftballonbutikken. Nej, den... Nå ja, der kom sådan en lille fin luftballonbutik, der lavede det. Okay, så det kan være, hvis man ved, hvor den er, så... Ja, så har vi måske styr på det. Hvad søger du, Liv? Hvad siger du? Hvad søger du? Igen, jeg skal bare lige have valgt. Sådan her. Uptil, så er det lige dejligt. Så tager vi lige dejen igen. Så skal I se her. Nu skal I huske, nu har vi rullet den. En gang har vi foldet den. Det vil sige, swoop, swoop, 1, 2, 3 lag. Så vender vi den på den her måde. Ja. Ja tak. Ja tak. Og så ruller vi den her vej. Louise Danmark skriver, kan man undlade marcipanmassen? Kan man sagtens. Og bare komme vanilje i. Okay. Man kan komme nuka i, og man kan komme alt lige præcis det, man har lyst til. Jeg elsker bare, når der er marcipan i sammen med sådan en hasselnødflager. Det smager bare åndssvagt godt. Ja, tak. Så nu ruller vi simpelthen igen. Dorte Pritzmann skriver, hvor finder jeg opskriften? Opskriften, den ved jeg, den bliver linket til om et øjeblik. Den ellers, sidder allerede. Den er fastgjort i kommentarfeltet, så du skulle gerne stå i kommentarfeltet, der kan du finde opskriften. Ellers så kan man gå ind på ødger.dk, så kan man faktisk bare søge vinerdej eller fastelavnsboller, så kommer det frem. Eller man kan gå ind på Kagerøens app, der ligger den også. Lige i forhold til Jørgen, der sagde det der med, om man kunne skære smøret, så kan I godt se, hvis nu man havde skåret det i nogle stykker, og jeg ruller ud på den her måde, så ville smøret dele sig. Ja, ja, det giver god mening. Ja. Så nu har vi igen, nu har vi rullet vores tre lag ud, så nu folder vi igen. Er I med på den, venner? Så bliver det 9. Yes. Næste gang. Så vi tager fold, sådan her, pensel og børster jer. Og det er simpelthen for, at vi ikke har alt det her mel inden, det gider vi simpelthen ikke, det er træls. Camilla Panduro skriver, gør det nogen forskel, hvilken vej man ruller dejen ud i forhold til, hvordan man folder dejen? Det forstår jeg ikke helt. Jo, men ellers vil den jo blive for aflang, faktisk. Ja, så vil den jo for aflang. Så man skal hele tiden... Nu hvis for eksempel, når vi skal rulle den her igen, så vender vi den her vej. Nå ja. Vi skal have den, ja, ja. Vi skal have den lange. Ja. Og nu kan jeg se, at min dej, den er ganske fin. I kan se, at der er ikke noget smør, der titter frem. Hvis nu jeg lige børster væk her, så kan I rigtig komme til at se, at vi kan bare se, at smøret ligger lige så fint inden under ladet. Så jeg kan mærke, at jeg kan godt rulle den her den sidste gang. Og det er altså vigtigt, få bare godt med mel på, når I ruller den ud, fordi vi børster alligevel det her mel af, så det skal I ikke være så bange for. Okay,
Louise Dietz skriver, at hvis man ikke fryser i sit køkken, så er det virkelig svært at følge med, men så kan man jo se den bagefter. Så kan I altså altid se den bagefter, og så bage igen. Ja. Ja. Og Frederikke Moldrup skriver, hvor lang tid tager liven endnu? 50 minutter, ikke? Jo. Og vi har flere spørgsmål, vi har mange. Ja. Gitte Pedersen, hvor lang ruller du dejen? Jeg ruller den mellem 50 og 60 cm, tror jeg, jeg vil sige. Okay. Ja. Det er også sådan lidt gefühle, er det ikke det? Jo, men det var sådan, man skal jo bare tænke, man skal kunne folde den de her tre gange. Ja, uden det sådan flækkeragtigt. Ja. Ja, lige præcis. Du er sådan cirka på en centimeter, er du ikke det, når du folder den? Jo, er jeg ikke det? Jo, centimeter vil jeg sige. Centimeter. Vi har stadig 790 med, det er virkelig flot. 790 med, det er dejligt, det kan vi godt lide. Trofaste seere. Trofaste seere, de kan godt lide sådan noget her. Ja. Det synes jeg er fedt. Louise, hun spørger, om man kan undlade marcipanmassen. Ja, det kan man sagtens. Man kan sagtens undlade marcipan, hvis ikke man synes, at det er nice. Hvis man ikke synes, det er nice. Så kan man jo bare komme lidt mere creme i, tænker jeg. Ja, det kunne man sagtens. Eller syltetøj, hvis man syltetøj, har noget. Syltetøj vil man også komme i. Ja. Nu kan jeg mærke, at nu skal jeg til at passe på, at jeg ikke forcerer noget her. Ej, den mærker stadig ret fint. Anna skriver, hvor langt er du nået? Altså, det er vel bare, du... Jeg mangler at folde den en gang mere, så har jeg mine 27 lag. Gør du? Ja. Er det 9 nu, eller hvad? Ja. Okay. Og det er altså, jeg ved godt, det her det tager lidt længere tid end normalt, men det er altså at være forsigtig med den her dej, fordi den er mega porøs, og vi vil helst tage så mange fine lag som muligt. Malene Nielsen skriver, at det er rigtig god inspiration til at prøve sådan nogle lidt svære opskrifter. Ja. Det er fedt. Det er dejligt. Ja. Det er det, vi gerne vil med det her. Nana Mørkhøj, hvis der er ved at gå huller, når man ruller den ud, hvad gør man så? Så vil jeg tage noget mel, lige drysse henover, og så se, om man kan rulle færdig, og så komme den ind i fryseren igen, sådan at vi får smøret til at køle af. Lianne Lykke skriver, min lille søn på knap 3 ser med, og Leia, han gør det samme som dig, Liv. Det er hyggeligt. Vi tager og folder den sidste gang. Det vil sige, nu har vi jo 9, 9 og 9. Så nu skal vi have foldet den, så vi får de her 27 lag. Bum. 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 Så er den der. Så er den der. Kan man også bruge dejen til kanelsnegl, skriver Lucas Mills. Prøv at høre, nu skal jeg fortælle jer. Den her dej, det er jo min absolut yndlingsdej over dem alle. Fordi den kan bruges til så mange ting. I kan også lave croissanter, I kan lave spandauer, I kan lave... Hvad var det, han spurgte om? Det kan... Kanelsnegl. Ja. I kunne rulle den her ud, så kunne I komme borgmestermasse på sammen med kanel, og så kunne I rulle den ligesom en roulade, så skære den op i snegl. I kunne lave croissanter, skære dem i trekanter, rulle dem, kom chokolade ind i for chokoladecroissanter. Altså, man kunne sige, kære dig har mange muligheder. For eksempel... Kære... Som sådan en huskedal. Ja. Dig har mange muligheder. Det er en. Så har vi Nana Groth. Hvor meget mel tror du, at der bliver brugt i hele udrulningen? Det er altså også bare sådan, man ved det jo ikke, gør man det? Man ved det ikke, altså brug det mel da. Ja, der er nødvendigt. Altså, ja. Det der passer til dig. Ja. Jeg tager lige og kommer den i fryseren en sidste gang, for at være sikker på, at der ikke sker noget med den. Sådan. Og... Nu skal jeg ikke have så meget mel her, så nu kan jeg godt finde på lige at tage lidt af mel og lige få det fjernet lidt, hvis vi har tænkt til at skrabe med. Der skrabes. Der skrabes. Vi har 800, der er meget trofaste. De har været med hele vejen igennem. Simpelthen skønt at høre. Ja, jeg vil rigtig gerne købe sådan et... piskeris til sin kone, og jeg tænker, du har købt det i Disneyland, ikke? Jo, jeg har købt det i Disneyland, Paris.
så jeg ved ikke, om jeg kan få det nogle steder. Men jeg, sagt, jeg har skrevet, hun må tage til Disney der. Ja, mm. Jeg ved ikke, om Mads, han var ikke super imponeret over det, men jeg man kan nok godt finde det. Ja, det man kan finde, hvis man skriver Miki Piskeris. Okay, Lene Bandrup eller Bundrup skriver, hvor lang tid skal det stå på frys? Nu skal den bare lige stå et øjeblik igen, for at vi er sikre på, at smøret det ikke pipler ud af vores, hvad hedder det, dej. Det, som der kommer til at ske nu, lige for at forklare jer det, hvis der er nogen, der er kommet midt i det hele, så kan vi fortælle, at vi er i fuld gang med at lave fastelavnsboller af wienerdej, som er den her dej med 27 lag. Det, som der kommer til at ske nu, det er, at vi ruller den ud. Vi viser, hvordan vi får fyldet i. Vi samler dem, kommer dem på en bageplade med bagepapir, og så skal vi jo ligesom vente på, at de hæver, og de bliver bagt. Og mens I venter på det, så har jeg snydt lidt. Fordi jeg har lavet nogle... Ja. Fordi ellers så skal I stå og se på, at mine fastelavnsboller de hæver, og det er rimelig kedeligt. Det er meget kedeligt fjernsyn. Meget kedeligt. Det, du bliver meget komplimenteret for outfitet der med mail. Tak. Der er nogen, der synes, vi er nærhjøst og dødt, og du ikke har fået et forklæde lige. Ja. Jeg er ikke så god med forklæder. Det må jeg indrømme. Det har du sgu aldrig været. Nej. Det har jeg tit tænkt på. Det har jeg ikke. Nej. Jeg har altid fyldt op med alt muligt på mit tøj. Det kunne være, at jeg skulle øve mig i det. Kirsten Lund Bittenskurt skriver, jeg laver en halv portion, og det fungerer så fint også. Fedt. Så det er godt. Så I kan også halvere portionen, og så fungerer det mindst lige godt. Det er dejligt at høre. Det vi gør nu, det er, at mens vi lige venter på vores dej, den får lov til at fryse eller køle lidt mere, så tager vi lige og laver vores glasur. Vi laver en portion glasur, og det er simpelthen bare med flormelis og vand. Og så rører vi den op, og så deler vi dem op i tre skåle, og så farver vi dem i henholdsvis lilla, blå og gul. Og jeg vil vise jer, hvordan man både kan bruge concentrated color, men I kan også bruge en helt almindelig konditorfarve til det. Derudover så har jeg valgt de her tre krympler. Og den der. Det er den nye krymmel, og den er mega sej, og jeg tænker, at der er sygt mange, der gerne vil bruge den til, for eksempel, hvad hedder det, barnedåb og sådan noget. Det er nogle gode navne. Queen ja. Mix, ja. Rainbow Mix og Ocean Mix. Det er også perfekt til alle mulige drenge. Ja, jeg tænker, det tager udgangspunkt i farverne, selve navnene. Ja, så kan man se, så vælger jeg blå til den der, lilla til den her og gul til den der. Er det ikke smukt? Sådan. Sådan. Ja, tak. Godt. Til vores glasur, der tager man bare og kommer en lille smule vand i. Jeg tror, jeg har sagt 4 teskefulde, har jeg ikke det? Lad mig lige se. Det er i hvert fald deromkring. Og det er, altså når man laver en glasur, jeg synes, altså, kom vand i og se, hvordan det er. Signe skriver, jeg arbejder i en bager, og vi har solgt 90 fastelavnsboller med fløde de sidste 2 dage, så jeg tror godt, danskerne kan lide det. Så det er godt. Bum. Er der nogen, det kunne være meget nice at høre, om der er nogen, der har nogle fastelavnstraditioner, fordi dengang vi var børn, der raslede vi, Magnus. Gør man stadigvæk det? Var det fastelavn? Ja. Nå, er det fastelavn? Ja. Er mit navn. Ja. Det gjorde vi. Og det var meget hyggeligt. For, så laver jeg ballade. Ja. Og så havde vi de der syltetøjsbøtter. Ja, så nogen, og nogen gav slik, og nogen gav penge. Ja. Og man ville helst have pengene. Ej, der var et sted, hvor hun lavede god fast lavnsboller her på Diva. Jeg ville altid helst have penge. Ja, jeg ville gerne have fast lavnsboller. Men det var sjovt. Ja. Min glasur, den tager jeg lige og stiller til side. Jeg kommer ikke til at fordele den i tre endnu, fordi nu skal vi have rullet vores fast lavnsboller ud. Og okay, Liv. Louise Rasmussen skriver, hvad kan man gøre, hvis smøren bliver ved med at ryge ud i inden, når man ruller den. Nå, det ryger ud i inden simpelthen. Inden? Ja, hvad kan man så gøre? Det er vel fordi, man ikke har foldet den? Ja. Så, eller hvad? Det er nok fordi, man ikke har fået smøret helt pakket ind i selve sin dej. Og jeg bliver nødt til at sige, det er altså svært første gang, man laver wienerdej. Man skal sådan lige blive god til det. Men jeg vil helt sikkert råde hende til, kom den på frys, sådan at smøret får lov til at blive koldt igen. Sådan at det ikke er varmt og ryger ud. Det tror jeg, det er mit bedste tip, jeg lige kan give nu. Vi tager vores dej, som nu har 27 lag. Liv, vi har Nikolaj med her på 13.
Han skriver, hvor køber du alle dine bageredskaber, for skal konfirmeres den 28. april, og ønsker mig bageredskaber. Ej, hvor er det fint. Det er fantastisk. Og han skriver faktisk, PS, Dr. Øtger har de bedste ingredienser. Jeg vil sige, at de fleste ting kan man få fat i inden på bagetid.dk. Det er sin side, og de sender fra dag til dag. Ja. Så det er ret nemt. Så det kommer hurtigt? Det kommer nemlig hurtigt, hvis man bestiller, jeg tror, det er inden klokken 1 eller sådan noget. Og det er altså ret fedt, at man ikke skal vente på det. Jeg tror faktisk, de sagde klokken 1 til jul og nytår, men normalt er det til klokken 2 faktisk. Til klokken 2, okay. Almindelige dage. Vi har i forhold til, nu kommer der en masse med det med traditionerne. Ja. Anne skriver, da jeg arbejdede i en børnehave, bed vi til bolle med hænderne på ryggen. Okay. Det kan jeg også huske. Det var dengang, Malaco havde sådan nogle snørbånd, som ikke knækkede. Det gør de i dag. Det er noget med, de ændrede opskrift. Er det rigtigt? Ja. Nå. Okay, nu kan I se her, venner. Nu er vi i fuld gang med at få rullet vores dej ud, sådan så vi kan få skåret vores fine fastelavnsboller. Og hvis I kigger med her, så kan I se, hvordan smøren den simpelthen bare ligger på den fineste måde inden under vores dej. Og det her, som vi har gang i her, venner, det er en rigtig god vinedej. Det kan jeg mærke. Det ser fint ud. Den er så flot. Hvis I bare se, når vi skærer i den, så får man de flotteste lag. Johan skriver, som opvokset i Sønderjylland, slog vi lerpotter i stykker til fastelavn, når vi lavede ballade. Der er mange sjove input her. Der er mange gode traditioner. Ja, men der er faktisk rigtig mange, der har rastet. Der har rastet? Ja. Ja, klædt sig ud. Og så slå den der katten. Ja, det er de to, sådan, de der to går hovede. Igen. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om folket er med. Kan vi få en status på, om folket er med? Det kunne vi godt tænke os. Hvis de er med, så kan de enten skrive det eller like. Eller lige give en thumbs up. Ja, så kan vi hurtigt se. Ja. Nu skal vi have rundet den her ud til cirka en halv til en hel centimeter i tykkelsen. Og det er igen vigtigt, at man tager det stille og roligt. Lad være med at presse jeres kagerulle ned i dejen. Altså bare gør det stille og roligt. Og det er altså mere held og tålmodighed. Det folk, de er altså med i dag. Det er simpelthen dejligt. Vi har Anna med. Dorte Nibling er med, Nadja Peling er også med, og vi får en masse likes og hjerter, det så det betyder, at folk er med. Det er godt. Det er skønt. Mia Buse er også med. Næste gang der skal vi faktisk også lave en gærdej. Okay. Ja, det kan være, I kan gætte på, hvad vi skal lave. Hvis der er nogen, der har læst mit blog på. Liv Christine Folhager skriver, hvad er dine anbefalinger, hvis man ikke har rørmaskine til dejen? Så er min anbefaling, at man simpelthen ældrer det i hånden, men man sørger for hele tiden at have sine hænder forholdsvis kolde. Ja, tak. Ja. Yndlingsredskab. Okay, nu er jeg en idiot, tror jeg. Hvorfor? For jeg ved ikke, om det hedder et sporejern eller et spolejern. Spolejern, så jeg ved ikke det. Nu ved jeg det ikke. Det er spolejern. Det bildte du mig ind sidste uge. Det er spolejern. Jeg ved rigtig meget om det. Det er i hvert fald sejt. Ja, det er det virkelig sejt. Det er også min yndlings. Det er min yndlingsredskab. Ja. Altså, det er så sejt. Ja, okay. Det er helt vildt. Vi skal have skåret de her fastelavnsboller ud. Det her, det kan man også købe ind på bagetid, ved jeg. Spolejern, skriver Sally. Spolejern? Nå, så er det mig, der er en idiot. Måske. Nej. Jeg har i hvert fald sagt det forkert. Jeg er heller ikke så god til sådan ting. Det er ligesom ordsprog, det er heller ikke så god til. Nej. Så tager vi vores. Du har mange andre ting, du er god til, Liv. Tak, mamma. Der er nogen, der allerede gætter på, hvad vi skal lave næste gang. Hvad gætter de på? Eller i hvert fald Susanne spørger, om der snart kommer en bag live med donuts. Det gør der. Vi skal nemlig have startet donut-epidemien. Det var fordi, vi var i Vietnam, mig og min kæreste Mads. Vietnam. Og der var vi oppe på sådan et gammelt nedlagt hus, hvor de solgte de sejeste donut. Og så var jeg sådan, det skal jeg i gang med. Okay, Magnus. Ja. Filmer du her? Ja tak, jeg vil lige sige velkommen til Elfa. Hun skriver bare, at hun kom sent ind, men hun er med nu. Det er dejligt. Vi kører. Vi kører. Vi kører. Vi kører. Hvor bred har du lavet den lever? 10 cm tror jeg. Har jeg ikke det? Jo. Nu skal I bare se her, venner. Nej, det er den altså ikke. Er den ikke det? Nej, det tror jeg nok ikke. Har vi ikke målet på den sted? Jeg vil sige... Jeg vil sige, at den er 8. Det passer perfekt, fordi Anne-Sophie skal ro på, vi skal lige rulle. Så det er perfekt. Jeg tror, at jeg har fundet målet på. Jeg tror jeg måske ikke, jeg har masser af det, så jeg kan løbe ud. Nå. Det kommer det jo ud, så.
Det tror jeg, det er. Ja. Nå, men det, som folk vil lige skal se nu, det er det her. For det er det bedste, jeg ved, når jeg... Vi er 850 nu lige. Prøv lige at se her. Så. Kan I se? Prøv lige vent. Okay. Prøv lige at komme op. Gør det her. De skal kunne se de her lag. Fordi det er det sejeste i hele verden. Kan man se dem? Nej. Sådan. Nu kan man se. Så går jeg bare i gang med at tælle. Så bare lige gøre sådan her lige. Stop. Det kan man godt se. Jeg elsker det. Det er det sejeste. Og så tager vi og kører på det modsatte led. Og det er selvfølgelig samme bredde, eller hvad? Ja. Okay. Det er virkelig godt redskab. Det er det fedeste redskab. Ja. Bum. Bum. Og det var hjernet. Ja. Og det her, altså de her med at se på de her lag, det synes jeg er det sejeste i verden. Det må jeg bare indrømme. Sådan. Godt. Nu kan I se, nu har vi vores fine kuverter, kan man måske kalde dem. Ja. Som vi skal i gang med at fylde på og folde. Så. Folde og fylde. Fylde og folde. Fylde, folde. Fylde og folde. Vi er næsten 900 nu. Næsten 900, det er dejligt. Ja, tak. Nu tager vi vores borgmestermasse. Der kunne man komme i en sprøjtepose, men... Der kunne måske også spare lidt på plastikken, så bare bruge en ske. Nana Groth og Jane Lunde, jeg skriver, hvad du gør med dejresterne. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er der rigtig mange, der spørger efter. Hvis jeg skal være helt ærlig, så smider jeg dem faktisk ud. Ja. Det burde jeg ikke gøre. Fordi det, man kan gøre, det er, hvis nu I tager for eksempel den her, ikke? Så fylder I den med borgmestermasse, så smører I bare et lag borgmestermasse på, og så ruller man den sådan her. Og så laver man sådan nogle små smagsprøver af kanelsnegl for eksempel. Jeg så også en opskrift, hvor man havde sådan, lavet det i små tern og fyldt det i sådan et lille stålrør og bagt det som wienerbrød sådan. Ja, altså man kan jo sagtens have det her som sådan små test. Nogle, men man, altså, kan, men man, kan, jo, man, kan, man kan jo ikke rulle i det igen, vel? Nej. Altså man kan jo ikke bare samle det og så rulle nej, det ud. Så er det jo helt kaos. Det er det, man ikke kan. Ja. Så I kan godt se, så kan man lave en lille... Ja, ja, man kunne gøre sådan noget. Jeg gør det. Det er også for dårligt. Ja, enig. Det er for dårligt. Inge Marie skriver, intet må gå til spilde. Nej. Så er det jo fordi, du bærer så meget liv. Du kan ikke spise det hele. Jeg kan ikke også... Det er også for dårligt, det ved jeg godt. Jeg burde gøre noget. Men jeg tager simpelthen min borgmestermasse, og der fylder jeg en lille dut på hver. Sille Hansen skriver, kunne man sætte vaniljecreme i fryser, så den er hurtig og klar? Ja, det kan man sagtens. Det har jeg også gjort. Det kunne være, at du kom lidt senere ind og ikke har set det. Her er det jo vigtigt at finde en balance mellem, hvor meget man fylder i. Fordi det, som er mit problem, det er, at jeg altid fylder for meget i. Og det skal man altså passe på med, men det er fordi, det smager så godt, når man fylder med sådan noget her. Tina Bøjsen skriver, lave mini rosenbrød måske. Jeg ved ikke, hvad rosenbrød er. Nej, det gør jeg ikke. Rosenbrød, det er, når man laver sådan en lang stykke wienerbrød, og så er der bare hvid glasur på toppen. Okay. Sådan helt flat. Det så er det så skåret i skiver. Ja. Så tager vi lige lidt hasselnødflager. Og det drysser vi bare på, så vi får nogle stykker. Vi skal også huske, vi skal også have vaniljecreme på det her. Så vi skal passe på ikke at overgøre det. Nikolaj skriver, du kan sende de kager tilbage til mig. Der er mange, der er aktive på chatten i dag. Ja, vi er også 900. 900, det er dejligt. Prøv lige, helt seriøst, prøv lige at se, hvor lækkert det her det ser ud. Er det meget flot? Er det meget flot? Det er meget flot. Tak. Det er spændende, om der kommer reaktioner på, hvad jeg siger rosenbrød, fordi vi har før oplevet, at det, der bliver kaldt noget i en del af landet, hedder noget andet end i en anden del af landet. Okay, ja. Det er ligesom en lille krøftekugler, ikke? Min krumseboller. Krumseboller, ja. Ja. Min vaniljecreme, den tager jeg bare lige og rører. Jeg kunne godt piske den op. Det tror jeg lige, jeg gør, fordi den er lidt... Kan Susanne Bindeslev skriver, kan man komme chokolade i stedet for nødder? Det kan man vel gøre lidt, når man vil, kan man ikke det? Man kan gøre lidt, når man vil, jo. Ja. Hvad laver du? Jeg pisker bare lige hurtigt den her op. Hvorfor gør du det der? Ja, det ved jeg ikke. Det var da også dumt. Jeg tager lige en ske mere. Så nu skal vi have vores vaniljecreme ind. Og der tager vi igen en lille dut. Og man skal huske på, at der kommer også en konditorcreme i det her. Så I skal bare tænke på, at der kommer meget mere creme i. Det her det er bare lige inden i selve fastelavnsbrødet. Ja, jeg tænker også, der skulle der gerne noget mere i. Ja, det kommer der senere.
Jeg er lidt nervøs nu. Nej, skal du ikke være. Jeg lover, du kan lide det. Vi glæder os til at smage, gør vi ikke, Magnus? Jo. Jeg tror, jeg synes, det var godt, hvis der var sådan noget banan i. Sådan noget banan. Banan? Ja. Fast lavnsbuller? Ja. Sådan en bananskive. Det tror jeg, det er rigtigt. Jeg så faktisk, der var en, der lavede noget med banan og chokolade og creme, tror jeg. Ja. Har du prøvet med lemon curd, som fyldeskriver Anna Rosenlund? Nej, men det kunne jeg forholde mig. Det var nok også meget lækkert. Mm. Jeg må bare indrømme, at jeg synes, at fastelavnsboller, de skal bare være sådan, der er ekstra søde. Der behøver ikke komme så meget syre i fra min side. Man kunne også godt komme for eksempel en aprikoskompot i. Det kunne også være meget lækkert. Kan man smage det der fylde, eller hvordan er det? Altså, vil du gerne smage det her? Ja, er det ikke godt? Er det ikke det, der er så godt? Jo. Det er nemlig det, der er ret godt. Nå, men hvem er skeen? Nå, men jeg prøver ikke bruge for skeen igen. Nå, så er det spændende, hvordan du lukker dem, Liv. Så ser du her. Du bliver nødt til at vaske mine tænder, fordi de er virkelig små ind i dig. Nu skal man nærmest folde den. Jeg ser den egentlig sådan en lille kuvert. Liv, der er en, der ser, at du sprang en over. Sprang en over? Ja. Nej. Det er Sankt Nitte, hvis du får den. Godt. Den måde, jeg folder på, det er, først så tager jeg to hjørner og klemmer sammen her. Dut. Så tager jeg to hjørner mere. Og så kan man give den sådan en lille klem her ved siden. Klem, klem, klem. Klem, klem, klem. Klem, klem, klem. Og så har du den fineste fastelavnsbolle. Dut. Hvis der er nogen, der lige vil se den nogle ekstra gange, så har vi faktisk en lille video med gammeldags fastelavnsboller liggende op i vores cover på Facebook-siden, så den kan gå ind hurtigt og se bagefter. Den okay. Var kun et minut nemlig. Den var et minut, hvordan man folder dem her. Det kan man, hvis det er. Og nu kan I se, mens vi har stået og snakket her, så kan man faktisk se, at smøret det begynder at komme lidt ud. Ikke lige af den her, men af den anden. Så man skal altså arbejde lidt hurtigt med de her wienerdeje. Ulla Jæger skriver, Liv, du bør hellere bage en banankage til din bror. Det er jeg fuldstændig enig i. Banankage er så også godt. Katrine Bunde skriver, kan man bruge sukrin i stedet for sukker til disse fastelavnsboller? Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke prøvet. Der er mange, der skriver sådan, kan man putte det, eller kan man putte det i, og det i, og det i. Altså, man kan jo putte alt i, man vil, ikke? Jo. Det er altså, jo ikke, altså, der er ikke nogen regel for det. Der er ikke nogen, I kan jo fylde det med hvad som helst. Ja. Altså, hvis I vil have mandelflager i, i stedet for hasselnødflager. Ja. Peanuts. Ja. Også peanuts. Det også. Peanuts og banan, måske. Ja. Peanut butter og banan. Ja, det kunne man også. Altså, så det er jo bare ligesom, det er jo kun fantasien, der sætter grænser. Så det er jo bare med at, ja. Find på alt det, I ligesom lige kan finde på. Her kan I se, nu kan jeg vise jer her, fordi her er min smør begyndt at komme ud af dejen. Og det er simpelthen, fordi det er for varmt herinde i køkkenet nu. Det er ikke godt. Nej, når jeg så skal den, det gå stærkt. Der. Ja, okay, det er så ikke, det er ikke smøren. Det er mere dejen, der er lidt sjov. Men det her, det bliver lidt kedeligt at se på for jer. Men nu laver jeg lige lidt flere. Og så kan de få lov til at hæve. Er folk ved at folde deres... Ja, det vil vi gerne høre. Ja. Jeg vil gerne høre, om de bliver foldet. Bliver der foldet derhjemme? Ja. Og så kan jeg jo fortælle imens, at hvis I bager de her lækre fastelavnsboller, så husk endelig at lægge dem op på Instagram. Husk, at jeres profil den må ikke have lov til at være privat. Og så skal I hashtag bag live med Liv, fordi så kan I få lov til at vinde en kagering, den her over, og en produktpakke fra Ytger. Og så bliver jeg også repostet på Ytgers story. Så husk endelig hashtag bag live med Liv. Og egentlig også bare fordi, at jeg mega gerne vil se, hvad I har bagt. Fordi det synes jeg ville være ret sejt. Der er nogen, der spurgte, hvor konditorcremen var henne. Men den er vi ikke nået til nu. Vi har gemt halvdelen af vaniljecremen, som vi skal lave konditorcremen bag. Lige præcis. Så konditorcremen, den laver vi om et øjeblik. Vi skal bare lige have dem her foldet hurtigt. Og så laver vi konditorcremen. Og så mens de der, de hæver, så har jeg altså lige snydt, og jeg har fået nogen til at hæve og blive bagt. Fordi ellers så skulle I bare kigge på, at dem her de ligesom hæver, og det er altså ikke super interessant. Sofie Mathilde, hun har en datter med mælkeallergi, og hun spørger, om det er fuldstændig no-go at bruge margarine i en bil, når der er. Ja, det synes jeg, det er. Jeg synes ikke, man må bruge margarine. Man kan godt, hvis man har en sjov smag, så hellere bruge laktosefri smør. Men der er jo også mange bagere, der bruger margarine. Ja, jeg ved det godt.
Man kan også få fat i sådan noget, som hedder rullemargarine faktisk. Som man faktisk normalt bruger til viner, der eller mange bager gør i hvert fald sådan noget rullemargarine, som er mega nemt at rulle ud. Ja. Så man kan godt. Jeg kan bare mega godt lide den med smør. Det står Marie Liv faktisk også her. Ja. Men der var i hvert fald en, der fik knups for det sidste sæson af Bagedysten. Ja. Fordi at, det var der en af dommerne, der bestemt ikke var fan af. Ja, men jeg synes også, at margarine det får sådan sjov. Det sætter sig sådan sjov igen. Anne Rosenlund skriver, skal de have meget plads på bagepladen? Altså, hvor meget hæver de? Ja, altså, det her det er nok lige til den, optimistiske side. Ja, de er meget tætte, tænker du? Ja, de er for tætte. Men det er fordi, at de har en ekstra bageplade. Jeg vil helt sikkert flytte dem over. Dem her, sådan, de er på to bageplader. Jeg vil nok sige, ja, jeg vil sige max 3, 12, ja, max 12 nok. Ja, jeg vil ikke komme så mange på, men det er fordi, en række, der skal fjerne til hver side. Sådan. Ja, lige præcis. Jeg vil fjerne den der, og den der række, sådan der er plads til, de kan få lov til at hæve. Nu sætter jeg dem over, og så vil de egentlig gerne stå. Jeg skal passe på nu, fordi de må gerne stå et lunt sted, men de skal ikke stå for varmt, fordi så begynder smøren at komme ud. Så de skal stå sådan, jeg synes egentlig det er fint, at de står på stuetemperatur. Og så lader man dem hæve i 30 minutters tid. Yes. Og så bager man dem. Ja. Så hvis I har en ovn, hvor det tager lang tid at bage, så tænd den nu. Det her, det laver jeg allerede bagefter. Godt. Nu skal vi se her, venner. Nu får jeg lige tørret mit bord af. Og nu kan I jo i princippet bare lægge jer tilbage og nyde, fordi nu har I jo forhåbentlig fået foldet jeres vinerdej. I har fået fyldt jeres vinerdej, og nu skal I bare have lov til at hæve. Så nu kan I simpelthen bare se på, mens I får pyntet dem her. Camilla Panduro skriver, hvis man vil fryse nogle af fastelavnsbollerne ned, er det så nu eller efter de har hævet? Ja, det kan jeg lige fortælle jer. Hvis nu man gerne vil have, at nogle af fastelavnsbollerne skal fryses ned, så er det nu, man gør det, inden de hæver. Okay. Så man tager dem simpelthen og kommer dem i en eller anden beholder, og så kommer dem i fryseren. Når man så skal have dem igen, så lader man dem ligesom bare tø op, og så lader man dem hæve, og så kommer man jo ind og bliver bagt. Så det er ret smart. Jeg vil nok lægge dem på en plade måske lige nu og putte dem i fryseren, så de var frosne, så kan man altid smide dem i en pose eller en beholder bagefter. Ja, altså sådan, at man ikke får dem til at lægge sig sammen nu, altså sådan, de ligger adskilt af, ikke? Ja. Ja. Maria Josiasen skriver, kommer der flere glutenfrie bag live? Ja, det gør der nok med tid på. Jeg tror faktisk, den næste kan jo være glutenfri. Ikke den næste, den næste igen. Der skal man bare lige selv ændre noget i det, men det skal jeg nok fortælle, når vi kommer dertil. Ja, tak. Ja, tak. Godt. Nu skal vi se her. Nu skal vi have noget fløde. Og det skal vi have pisket op, fordi det skal vi have i vores konditorkrem. Så skal vi se her. Sådan der. Og så skal jeg lige have gjort min rørskål ren. Den her, det ligger inden for i hurtigt og rent. Astrid Ladegaard skriver, hvornår er næste live? Ja, det kan vi lige fortælle lidt om, hvis vi gør den her. Næste live er på 17. marts kl. 1, og der skal vi som sagt lave donut. Så det er igen en gærdej, vi skal i gang i. Det kan I åbenbart godt lide. Donuts. Donuts. Ja. Ja, ja. Og dine, de stod faktisk for tætte i forhold til hæve. Ja. Ja, så det skal de ikke sætte dem så tætte. De behøver ikke sætte dem så tætte, nej. Stemt ikke. Kirsten skriver, hvornår bollerne skal pensles. Det skal de, når de har hævet i en halv time. Okay. Så pensler man dem. Okay. Vi tager noget fløde. 3,5 dl. Og det skal vi have pisket op til en fast flødeskum. Så nu larmer jeg lige et øjeblik, og imens jeg larmer, så henter jeg lige noget mere flormelis, fordi den her, den blev lidt for flydende. Så der må gerne komme lige lidt mere flormelis i. Så vi pisker lige et øjeblik.
Wow. Tada! Snyd! Så det vi har gang i nu, det er, at vi er ved at piske en fløde op til vores konditorcreme, og så er vi ved at lave en glasur, som skal på toppen af vores fastelavnsboller. Astrid Ladegaard skriver, til næste live, skal man så bruge donutjern, eller hvordan former man dem? Donutjern? Ja, altså man kan godt bruge sådan en her, for eksempel. Men man kan også bare bruge en almindelig rund, altså. Ja. Så det, der kan man også sagtens bruge. Vi skal lige siges, at de der boller derovre, det er bare sådan en test nu. Det er fordi, hun der var en, der skrev, at det er en viskestykke, der. Når man har brugt det til at tørre hænder eller et eller andet, men det er jo sådan lidt noget test, vi kører. Nå. Altså. Nå, ja. Men mine hænder er jo også rene, når jeg tør dem. Ja, ja. Det er det. Og jeg bruger kun enden af det. Præcis. Og jeg havde ikke et nyt. Jeg synes også altid, man mangler et viskestykke, når man skal bruge det til at hæve med, ikke? Ja. Godt. Hvis vi har dybt den her op i to skåle mere, fordi vi skal have forskellige farver. Og så skal vi se, har jeg nogen der? Nej, åbne her. Vi skal have en lilla, og med de her, når det er concentrated color, der skal man virkelig bruge meget, meget lidt, fordi de farver altså ret kraftigt. Så. Det er godt. Ja. Så behøver man ikke købe mange. Det gør man ikke. Her har vi den lilla. Wow. Sådan. Ja, der er nogen, der siger, at de ikke synes, de er sådan helt vildt stærke i farven, men man bestemmer jo selv, hvor meget farve man kommer i. Så den kan sagtens blive rigtig mørk eller helt pastel, hvis man vil det. Ja, jeg synes, at de er ret nice. Jeg er i hvert fald ret glad for dem, og så elsker jeg den måde, man doserer på. Fordi man ikke skal finde alle mulige ting til at tage med. Altså, man kan bare gøre sådan her, og så kan man lukke den igen. Og så synes jeg egentlig, der er ret meget produkt i. Og jeg synes faktisk, at de farver ret vildt. Prøv at se, hvor lidt jeg kom i. Så det synes jeg ikke, man kan tillade sig at sige. Jeg synes virkelig, de farver godt. Så. Og den sidste, der tager vi lige en konditorfarve for at vise, at det kan man altså også sagtens bruge. Oh, det var ikke meget, der skulle i det her. Nej, jeg kan godt lide, at de ikke bliver for kraftige farverne. Ja. Carmen Gæstjo skriver, til næste live, skal du bruge en donutsform? Det finder vi lige ud af, om vi skal. Ja. Men en donutform, hvad er det? Det ved jeg ikke. Jeg tror, hun tænker en udstikker måske. Ja, men det skal man ikke. Nej, det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Til næste. Ja. Det er flotte farver. Ja. Godt. Så tager vi lige og kommer sådan der, og så tager vi vores kniv. Og så deler vi dem her, og vi skærer ikke hele vejen igennem, vi skærer kun halvt, så man bare lige kan åbne op sådan her, okay? Så man tager, så man ikke kan se, de her de flager helt vildt, det er dejligt, det er en masse smør, der bare laver de her fantastiske lag. Så vi tager simpelthen og deler dem, sådan at der stadigvæk sidder lidt fast i den ene ende. Så hvis vi skærer her, og så skærer man ikke hele vejen ned, det er nærmest ligesom sådan en mund, der åbner sig op og siger, hej hej. Det er en kajmund. En kajmund, ja. Mm-hmm. Og det her, det er altså ret vigtigt, at man selvfølgelig husker at gøre det, inden man kommer glasur på. For ellers kan I godt se, så ødelægger I glasuren med jeres hånd. Vi har stadig 800 trofaste seere. Det går nok friskt. Det er dejligt. Det er dejligt. Og jeg kunne høre tidligere ved en der konkurrence med WeOne og badehoteller. Nå, har der været badehoteller? Ja. Nå. Der er jo altid et eller andet. Der er altid et eller andet, ja. Sådan. Jeg vil faktisk lige vise på at se her, kan man se, hvordan lagene de bare
kommer fint frem. Ja tak. Ja tak. Så tager vi den lille af først. Nikolaj skriver, det er første gang jeg ser med. Du er meget velkommen til at se med hver gang, Nikolaj. Ej, det er flot. Er det ikke fint? Og nu må jeg indrømme noget. Jeg gør det, når glasurene løber ned over kanterne, fordi jeg synes, det ser sådan snasket ud. Ja. Jo mere jo. Jeg går altid efter dem, hvor der er allermest snasket. Ja, og det må gerne løbe så lidt ud over kanterne. Wow, det er sejt det der. Ja. Der var faktisk nogen, der skrev, at de havde manglet sådan noget, der var lidt mere drengeagtigt. Nå, krummel, der var mere ja, der var nogen, der var drengeagtigt. Det ja. Synes de, det var fedt. Ja, det kommer lige om lidt. Det kan ja. Vi tage nu, så vi kan tage drengedelen nu. Ja, det synes de, det var rigtig fedt. Ja. Ja. Men det kan være, det var den der Ocean Mix. Den ja. Er sådan lidt surferagtig. Ja, det kan godt være lidt surfer. Kan du ikke se det? Jo, det er jo også en ocean. Hav. Ja. Ja. Surfing all day. Sådan. Prøv lige at tjekke den her, venner. Wow. Jeg synes, den er sej. Det er godt nok fedt. Ja. Det er meget, meget flot. Prøv at se, dem der er der også nogle små kongekroner. Ja, kongekroner, det er jeg også ret vild med. Ja. Men der skal man være heldig, hvis man får en. Der er faktisk ej, ret der mange der i. Nå, okay, okay. Jeg prøvede at sortere dem på et tidspunkt, der var faktisk overvældende mange. Hvem sorterer dem? Det var en konkurrence, vi lavede. Det var faktisk ret sjovt med at sortere krømmel. Det kan man altså godt få sat en børnefødselsdag i gang med. Jeg lavede ja. Alle mulige ting med krømmel. Det var fantastisk. Så var de aktiveret. Så var de aktiveret. Ja. Og i Rainbow, der er der stjerner. Rainbow. Der er faktisk sådan noget muligt glitter i de der stjerner. Faktisk. Er det det? Ja. Hey, det kan jeg da se, den glitrer da. Ja, det var da ikke de gamle, vi havde, hvor det kun var stjerner. Yeah. Fordi den er også sådan lidt sådan til cirkusagtig. Cirkusagtig, ting, ja. Sådan lidt unisex. Unisex. Mm. Jeg elsker krømmel, og det har jeg gjort alle dage. Jeg kan huske, at hjemme der havde vi sådan en kasse med bare med krømler. Jeg har altid elsket krømmel, så det her det er det bedste, jeg ved. Yep. Godt. Vi har vores konditorcreme. Eller det har vi ikke. Vi har vores vaniljecreme. Ja. Og den tager vi og giver et lille pisk. Det er når papa laver sovs, det der. Ja. Det har du for papa, den der piskearm. Piskearm. Papa piskearm. Papa piskearm. Huh. Jeg skal ikke træne i dag, fordi det gør jeg jo hver dag. Det gør du rigtig meget. Der er faktisk nogen, der skrev, at du ikke var øm i skulderen efter konkurrencen i går. Ja, vi har en lille konkurrence med mig, det er jeg faktisk. Godt. Så skal vi have vores creme. Det er meget, meget flot. Det er meget flot. Farverigt. Ja, det er det. Vi tager vores vaniljecreme, og den kommer vi ned i vores fløde, som vi har pisket fast. Og det, som man egentlig kan gøre, det er, at man kan vende, men jeg synes altså også, det fungerer ret godt at piske, hvis jeg skal være helt ærlig. Man skal bare passe på, at man ikke kommer til at piske alle luften ud, men jeg synes faktisk godt, at man kan få det ret nice ved at piske. Og den her creme, det er sådan en, som jeg bare kan gå og spise igen og igen. Og igen. Og igen. Og den kan man bruge til lagkager, og du kan bruge den til tærter, du kan bruge den til fyld, du kan bruge den til, hvad hedder, jordbærtærter. Altså konditorcreme er mega nice. Sådan der. Prøv lige at se her, hvor lækker den ser ud. Ja, yeah, tak. Så skal vi nu have den fyld, som der røg ned på gulvet. Nå, var det den, du røg ud? Den skal jeg finde. Ligger den et andet sted. Og var det det? Jeg hørte et stik, og jeg hørte et eller andet. Ja. Der var den. Så må du heller lige vaske den. Sådan. Hey. Der er ikke, at de har skrevet den, når de har købt posen med bageingredienser i Tivoli i dag. Nej, hvor godt. Helle Dønkær skriver, kommer der opskrift? Det er der vel allerede? Der er opskrift. Det står ja. I kommentarfeltet. Den er fastgjort oppe foran. Ja, så det kan man hurtigt finde, hvis man ja. Lige går ind. Så tager vi vores konditorcreme. Og den fylder vi i vores sprøjtepose.
Og i sprøjteposen, der har vi en stjernetyld. Og jeg tror faktisk, er det ikke den, der hedder M1, Nicole? Jo. Ja. Uh. Det er altså lækkert, det her. Det er Jenne Gu, sagde jeg. Maria Vestergaard, du er melnumse. Ja, det er ikke så galt. Godt. Så skal vi se her, venner. Så skal vi have lavet det her fine, hvor vi ligesom kører rundt med vores... Nu skal vi lige se, hvordan vi kan vise det bedst. Okay. Hvis du filmer ned, Magnus, så vil jeg vise, fordi det man gør, det er, at man ligesom kører rundt sådan her. Så man tager ligesom og åbner op for sin fastelavnsbolle. Ikke for meget, ikke for lidt. Og så kører man rundt. Det ligner altså lidt en kajkage, sådan der, med munden. Kan du se, det er sådan mundagtigt? Jo. Sådan der. Så man kører ligesom... Nu tager vi lige et fad, så vi... Det minder lidt om dem der far elsker liv. Dem der far, han elsker. Dem der, hvor der også er sådan en masse flødeskum i midten. Og så er det sådan noget knaseagtigt noget. Nå, medaljer. Ja. Ja. Kan du ikke se det? Jo. Så skal vi se, hvordan her den åbner henne. Den åbner der. Så kører vi igen. Okay. Så man drejer ligesom bare presser og drejer rundt. Får man fornemmelse af, hvad man gør. Kan du prøve at vise bevægelsen? Man kører... Jeg kan vise det her. Prøv at se her. Så man tager, og så kører man rundt. Ja. Rundt. Ja, det er du god til. Rundt. Jeg tror, I har den. Er de med på den? Ja, det er flot, den der. Ja. Så det er ligesom den teknik, man kører, når man får fyldet ind. Og det er sådan en teknik, den kan her. Den flager den her. Det er nice. Det er alt det smør. Det kan vi godt lide. Så vi kører rundt. Er det godt, når den gør det? Ja. Nå. Jeg troede, det var skidt. Nej, det er alle lagene. Prøv at se så her. Så den behøver ikke at stå skarpt? Nej. Haps. Så har vi den næste. Herinde kan I se al vores fyld. Skal jeg passe på den her. Kør rundt. Sådan. Man kan godt se det. Kan man godt fornemme det? Ja. Kan du tage en fra den side, eller er det en dårlig hånd så? Hvis jeg kan holde sådan her. Hvad for en side? Hvis jeg kan holde sådan her. Og hvad gør jeg så? Sådan her? Ja, nemlig. Okay, så ser vi lige. Prøv lige vent. Ja. Er du klar? Sådan, nu kan man se. Okay, det blev lidt sjovt det sidste. Det var lidt svært. Du står også lidt mærkeligt. Ja. Nå, tror ikke? Har de ikke fornemmelsen? Jo, jeg tror, den er ved værre. Vi kan godt lige tage, vi tager de to mere. Okay. Så er I sikre på, at... Hvor, den her, nu fik jeg ødelagt det der. Så er den her. Okay, er I klar? Så rundt. Ja, jeg tror godt, de er med. Ja, det tror jeg. Ja. Okay, vi skal lige have en lille mere. Og så er det pænt ud. Rundt. Anja Ingemann skriver, man kan vel også bruge jeres nye øjne som pynt på cremen. Det er nok sådan et eller andet. Det kan man. Det vil jeg ikke være, men ja, det kan man. Jeg kan lige vise det hurtigt, fordi den skal vi bruge næste gang. Må jeg godt vise dem? Jo, det må du være. Ja, de er ret seje. Det ser godt ud, det gør. Den har hun nok fundet, da hun var nede i Finotion. Olien mixede den. Men det er sådan lidt nogle advanced fast loungeboller, er det ikke det? Altså, man kan sige, det er jo nemmere at lave en bolledej. Ja, fordi det er jo ikke sådan, altså... Jeg forbinder ikke det der med fast loungeboller. Jeg tænker på dem der runde, bare de der runde nogen, der er ved bageren. Nå, dem hvor der bare ligner spandauer. Jeg ved ikke engang, hvordan en spændende ser ud. Hvor der bare marmelade eller creme i midten. Ja, nemlig. Ja. Så det er sådan advanced, det der. Ja. Altså dem her, wow. Det er jo de nye sukkerøjne. Og det kunne man jo i princippet, man kunne godt, jeg elsker dem her. Jeg synes, de er mega sjove. Man kunne jo i princippet godt tage, hvis man synes. Hvis man ville spice den lidt op. Hvis jeg ligner det sådan lidt kager til børnene. Ja, ej det er sjovt. Det er min, det der. Ja, det er fint, vi kan godt lade det. Fordi det ligner en mund, kan du ikke se det? Jo, det ligner en mund. Okay, nu freestyler jeg lidt, venner. Det er sjovt, det er. Det er virkelig fedt, det er. Fordi det ligner tænder, det der flødeskum. Ja, men dem kan man altså også købe. Jeg tror, jeg ved faktisk ikke, inde på banen. Hvad er det der? Er det sådan en blinkgame? Det er en blinkgame. Vi kan også give en, der, lige en, der blinker. Nej, jo, den er fint. Nå, det er sådan lidt sådan en indhjørningsøje. Og så kan vi lave en med et øje.
Men de kan få os i menu samme sted, hvor man også kan få Ocean Mix. De er virkelig fede, de er. Ja, dem her dem kan man købe i menu samme med Ocean Mix, så man kan faktisk også købe de andre krømler. Ja, der er en, der skriver Ninja Turtles. Det var måske en god idé, så at lave noget nyt. De er meget cute. Ja. Nå, venner, jeg vil bare lige opsummere nu. Husk, jeres faste lavnsboller, de står og hæver. Når de har hævet i en halv time, så pensler I dem med æggeblommer og mælk. Kommer dem ind i ovnen. De kan godt finde på at afgive en lille smule smør, fordi det er en meget smørfyldt dej. Det skal I ikke blive bange for. Den må gerne afgive en lille smule smør. Det sker der altså ikke noget ved. Når I så har bagt dem, lad dem køle. Del dem halvt. Lav jeres konditorcreme færdig. Kom glasur på. Måske øjen, hvis I har det. Eller lad være. Alle skriver, det ligner Ninja Turtles. Okay, Ninja Turtles. Nå, det synes folk var sjovt. Det var lige lidt freestyle. Men de er altså mega sjove, de her øjne. Det er min absolut favorit. Prøv at forestille jer at give sine børn for eksempel jordbær, og så kom øjne på, eller kiwier kom øjne på, eller bananer, eller kager, eller grøntsager. Alt muligt. Jeg elsker de her øjne. Og de kommer altså også med næste gang, når vi skal lave donut. Fordi næste gang skal vi som sagt lave de her mega seje donut og donuts. Og dem skal vi lave den 17. marts, og det er igen klokken 1 her på Kagerullens Facebook-side. Husk endelig, hvis I har lavet de her donuts. Nej. Fast lavnsboller. Og selvom, uanset hvad for en glasur, eller hvad for en farve, eller hvad end I har lyst til, så husk endelig at hashtag bag like med liv, fordi så trækker vi en vinder i konkurrencen om den her kagering, som I virkelig har efterspurgt, som er mega sej, som sådan en justerbar en, og selvfølgelig en produktpakke fra Dr. Oetker. Ja? Mm. Er vi der ikke? Jo, det tror jeg. Det tror jeg, vi er. Jeg vil i hvert fald sige mega mange tak, fordi der er så mange af jer, der så med på noget så simpelt. Eller det er jo ikke simpelt, det er jo en wienerdej, men det er jo bare en fast lavnsbolle. Det gør mig sindssygt glad, og det gør Oetker glad, og det gør Magnus glad, det gør os alle glade. Det er mega, mega fedt. Var vi oppe på 900? Ja, ja, vi er næsten lige under 1000. Lige under 1000. Ja, og så 800 og meget, meget trofaste. Ja, det er sindssygt. Husk endelig, at hvis I kommer ind midt i det hele, og I ikke lige har fået det hele med, så gemmer vi den her live efterfølgende, sådan så I igen kan se den, og I kan spole frem og tilbage. Så ja, der er ikke andet at sige. Jeg håber virkelig, virkelig, at I har lyst til at se med næste gang, hvor vi igen skal lave en gærdej, som er de her donuts, som også bliver pyntet på den fineste måde, og hvor vi bruger de her fine sukkerøje. Jeg glæder mig til at smage de her fastelavnsboller. Jeg glæder mig også til at smage dem, der er varme. De er også ret nice, uden konditorcreme. Dem kan man så også sagtens spise uden. Så ja, tusind tak for i dag. Vi ses igen den 17. marts. Hej hej.